Hvad så gutter og gutinder, damer og herrer, velkommen tilbage til Snusgigantens Review Show. Jeg er vært Adam, jeres guide på det her smagsfulde eventyr. I dag har vi Iceberg. Iceberg Emerald for at være mere specifik. Så Iceberg, de er ikke så kendt i Danmark og Sverige, men generelt i alle andre kontinenter, så er de virkelig en fanfavorit. Jeg elsker personligt deres design, jeg elsker deres farver, og jeg elsker deres unikke smage. De er også kendt for at være meget tough. Altså, du skal ikke tage det her, hvis du lige er begyndt, ikke? Som altid, så starter vi med at lugte til den, og så smager vi den, og så kigger vi også lige på fugtigheden. Okay, shit. Altså, den er meget unik, den her. Det vil jeg sige. Altså, jeg har aldrig hørt om noget Emerald, smagt noget Emerald, eller noget lignende. Så det er fedt. I forhold til fugtigheden af den, de hænger næsten sammen, sådan her. Altså, men det er lidt, det har jeg ikke noget problem med faktisk. Farven, hver gang du ser en snus med farven gul, mørk eller en eller anden farve hvid, så ved du, at den rammer som et regionaltog. Det er fuld farve. Men lad os komme ind på smagstesten. Hvis I ikke tørrer jeres mund. Okay, så damer og herrer. Den her, den er sindssyg. Smagen, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg ved ikke, altså, jeg vil kalde den autentisk, men jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Det er meget unikt. Det smager rigtig godt. I forhold til fugtigheden, som jeg sagde, den hænger næsten sammen. Det er sjovt nok, den er meget tør udenpå alligevel. Og det løber ikke ned i halsen. Og det er noget, jeg virkelig værdsætter, når jeg tænker på en snus, ikke? Og så, rent faktisk sjovt nok, så er det første gang, jeg nogensinde prøver det. Og den rammer derudad. Og så holder den også i måske 15-20 minutter. Det der med det er, at der er nogle snus, hvor at der er nogen, der sviger, og så er der nogen, der bare rammer godt. Den her, det er en meget god blanding af begge. Som altid, så skal vi lige rate den. Vi tager kicket, der får den 10 ud af 10. Vi tager varigheden, 10 ud af 10. Og smagen, 10 ud af 10. Det er sjældent, at jeg giver snuspakker en 10 ud af 10. Men den her, den rammer alle. Som altid, så ved I, hvor I kan finde godterne inde på snusgiganten.dk med den hurtigste levering, de bedste priser og den bedste kvalitet. Altid. Jeg var jeres vært, Adam. Tak fordi I så med. Husk at komme tilbage næste gang, hvis vi ramte i hovedet af en radiator.